Skal vi ikke lave rundesang, eller hvad? Nu står vi alle sammen i en rundkreds. Du starter bare. Rundesang, og så, rundes. Og så kører den over til Torben. Jamen, du må sgu godt synge. Ja, dem der vil synge, de synger. Nej, bare. Nu har I ødelagt. Jamen, Torben. Er Samson her, ikke? Jeg synger sgu ikke. Jamen, så tror jeg godt, Kirsten har engang vil give et nummer. Ja, han har hans... Hvad med Jytte-rappen, det han der? Han har sikkert en anden svensk sang eller sådan noget, han kan synge. Jeg kan da en lille sang om Jytte, hvis der. Ja, kan så komme ind. Jytte-sangen. Altså, det er kun lige et par linjer. Det er bæn, ikke? Det er lige så kikset, som det ellers har været, du starter fra. Jeg er fucking flov nu, altså. Det kan det ikke være. Jeg sætter mig lige... Må jeg godt synge den her retning? Nej. Vi kan ikke høre dig. Skal jeg holde dig i hånden? Det skal jo være, så vi kan ja, se det. Ja, hun vil gerne holde dig i hånden. Det tror jeg gerne, hun nok vil have en plov. Det hjælper godt nok. Jeg kan jo fandme bestige i alle dævene. Så rejser den så. Det hjælper godt nok. Okay. Ja. Jo. Kirsten in the house. Starter godt. Jyttepin. Jeg giver dig et æble og en fin. Okay. Hvorfor er det egentlig, vi synger om Jytte? Fordi ikke så mange spørgsmål. Kirsten er rigtig lille med Jytte. Momentet. Kom så, Kirsten. Jeg har faktisk ikke fået skrevet så meget mere. Kirsten. Var det det? Blev ved. Woo! Jeg skal lige arbejde lidt på min lyrik. Det var rigtig flot. Kan du lidt freestyle? Det kunne også være, at jeg kunne synge en sang til dig, Ida. Hvis det er jo det, at det går ud i en... Du må mægtig gerne synge en sang om mig. Ja, en til Ida. Ja, syng til Ida. Fordi hun også er dejlig. Så begynder der bare Ida-pin. Jo! Har det blev oven fin. Wow. Ida-pigen gav mig stiv fin. Kan vi ikke lige have ind i midten? Kom nu. Can you feel the love tonight? Ej, det sagde jeg med god blandt. Stop med at grine! Tonight. Så. Og der er ikke mere! Snakken, hold da kæft, mand. Nu bliver jeg sgu helt rød. Nå. Helt forkert sted. Så ved man, at den er gal, når responsen er, var der ikke mere? Yes, jeg synes, det var godt. Forhåbentlig ikke, Røge. Jeg synes, det var godt. Det var rigtig flot. Ja, det tror jeg også, Inge. Hold da kæft. Er du okay? Er du okay, Ida? Stod lige ned der, hva'? Hov. Ja, det sker. Måske skulle lægge dig ned i sengen, Ida. Sammen med Kirstein. Kirsten ikke kan varme dig lidt. Ja, så kan han lige varme dig lidt, ja. Jeg tror, du skal ind og putte dig lidt. Så du holde om mig så, eller hvad? Ja, kom her, Ida. Gå ind og gør hende varme. Ja, jeg varmer Ida. Hvad med dig selv, men du bliver så varm af det. Ej, men så ligger jeg mig lige ned her engang. Ved du hvad, du tager sgu bare så lang tid, du har brug for. Jeg tror, jeg hopper op til de andre imens. Ja, okay. Jamen, de er bare okay. Hold da kæft, okay. Er du okay, Ida? Så er vi over. Ja, Nisse, der kan høre en grine rigtig højt. Ja. Ida, op i sengen. Okay. Skal vi lige lave en prank på de andre, eller hvad? Er det, vi gør? Ja da. Hold da op! Au! Hold da op, det må jeg sige! Er den så lille? Hold da op! Hold da op! Okay, okay. Der bliver jo proppen nedenunder. Okay, okay. Hvorfor kan jeg høre den? Hvorfor kan jeg høre den? Det er vildt perfekt, det er det. Det råber godt nok højt, det er Nela. Jeg tror, det er de der højtaler deroppe i hjørnet. Jeg tror, han har siddet med en mikrofon og leger. Hold da op, bare altså! Jeg kan ikke mærke noget! Jeg er lidt ved min tynde, mand. Au! Ja. Okay, lad os lige på position engang. Altså, det her det går ikke. Okay, så du kræftede med hatten, du. Det er for fanden. Au! Det er vildt, den kaffe. Det er for fanden, mand. På en eller anden måde har jeg lyst til at se, hvad der sker dernede, for den har jeg slet ikke lyst til det. Gå op og hejde selvfølgelig. Oh, ja. Nu får det alt på søvn. Så er der hejde. Kan du få den vase ud? For helvede, Ida. Lige til opfordring, de skal ikke gå ned under dig. De har seks lige under os. De har ytringsfrihed lige under os. Og de skriger og råber, så man kan høre dem hele tiden. Gider du godt til din finger under mig? Det må jeg ned og se. Det tror jeg også, at jeg skal lure det her. Ej, så. Nej, det ødelægger det. Nej. Jeg har lyst til at gå med. Du bliver her. Nej, hvad fanden sker nu? Ej, nu er det kogflokker. Med. I fanden Jesus. Kirsten. Jeg giver ikke. Hov. Hej, Heine. Jeg skulle bare lige putte Ida. Skulle lige have varmen. For helvede. Han har ikke noget tøj.
Og ja, hvem går de tøj, eller? Ekskone, eller kæreste. Ja. Er det din ekskone? Ej. Ja, men brors. Nå, brors. Han havde her ikke nu. Okay. Ah. Jeg tror lige, jeg finder det tøj igen her. Ja, det var lige en dårlig tidspunkt, kom. Det var godt nok sjovt. Ja, det var sjovt. Så. Det var så er vi også glade. Så har vi også prøvet det. Ja. Skal vi gå op til de andre? Eller du må godt tage en lille lure hårdere. Nej, jeg skal også til de andre, så vil jeg sige. Okay. Kom bare. Med en finger op i nummer. Ah, en base og alt muligt. Ja. Ah, det her er en lille sidste, mand. Jeg synes, det går helt sejt. Jeg kan bare stå lidt herovre. Badring, den hjælper ikke så. Ida, har du strap-on på? Det er, man skulle have været der, eller så... Ja, det har jeg faktisk snakket om. Ej, du stopper kraftedeme. Det er vi jo ikke på skrivet til. Hvad skete der med Ida derovre? Jo. Ida! Fuck, det er en høj stol, det her! Ah, hej Kirsten, Kent, hvad så? Lige, jeg tror, hun er lidt ked af det, men lige går og trøst hende. Jeg ved ikke, hvad der gør ved hende. Har vi et navn til det? Jeg sidder lidt og fortryder hårdt. Fortryder? Hvad sammen med hende? Emilia! Ja, hvad? Har vi et navn til det? Helge. Heiner! Det skulle ikke mig ind af. Hvad var det egentlig, du prøvede kaffen før? Heiner! Det ved jeg sgu ikke. Heiner, hun vælte hun derovre. Det var fløde. Heiner! Har du styr på det, Ida? Det ved jeg ikke lige, hvor han er. Skal du bruge det lige? Ikke helt. Ida, hvorfor har du nu væltet den der bong over på bordet? Det ved jeg sgu ikke helt. Nå, okay. Det kan hold da kæft noget, Charles. Du har ikke noget op der, mand. Hold op. Nå. Jamen, er det så næste historie? Anden verdenskrig, altså. Anden verdenskrig, der lå jeg sove, så den kender jeg ikke rigtig. Nå, ja. Det er Jørgen så. Ja, yeah. Jamen det var fordi, Helge han lå og sov, så kastede jeg en krænkål efter, så vågnede han, og så kastede han krænkålen tilbage til mig. Ja, det er rigtigt, jeg kastede noget af dig, ja. Jeg kan ikke huske det, ja. Ja. Hvad skete der så var det, hvad her, de kom, så blev de kraftigt med, om vi var jøger eller ej. Så sagde vi til dem, nej, det vil vi fandme ikke. Og så faldt Helge i søvn. Nej! Ja, det var flot. Åh, oh, nej. Ej. Svend O, kan du... Svend O, ved du, hvad der skete til? Jeg er ikke fucking Svend O! Er hun bevidstløs, eller hvad? Hallo, hun gik ud som et lys. Hvad er det, vi danser? Hvorfor er det, vi danser? Det er godt nok. Jeg har bare nogle melodier i hovedet, og så... Ja, er det det der? Skal jeg lige tage nogle ny på i gang? Ja, det må være den, der spiller det. Ja.